En dag nede i skolekøkkenet. Børnene gik og lavede mad, og de havde Henrik fået lov til at bage kager, og det var hen under julen. De dejligste kager med chokolade på siderne. De gik rigtig og hyggede sig. Da kagerne nu var færdige, skulle de have den ud af ovnen. Men der var en kage, som ikke ville spises. Jeg kan da ikke spises. Hey! Hey! Hvad sker der? Hoppede op ad trappen fra skolekøkkenet. Op i aulaen. Se, Tænkte den. jeg vil da ikke spises. Der lå den så lige uden for en lærerværelse. Kirsten havde netop gangvagt den dag. En lækker fyr kage. Det tror jeg snupper. Hov, du må ikke løbe på gangene. Hvad laver du det, Kirsten? Kan det stykke kage ligger der ingen, der triller frem og kan hjælpe mig? Trille fra dig, det tager jeg da bare lige. Hvad laver du? Kom her, Nej. Over på kontoret. Ti, jeg vil da ikke spises, sagde hun. Ja. Hvem er det så? Hvad har? Kagen trillede ned i aulaen, hvor lille Ole sad og var ked af det. Han må da godt spise mig. Sagde Kagen. En dejlig kage.